Hej og velkommen. Hej. Hej og velkommen til serviceshowet. Nej. Er du klar? Oh, ja. Hej og velkommen til serviceshowet. Vi er nu nået til 6. afsnit af vores føljeton omkring event. Vi skal snakke om selve brandet, fordi branding, det er vigtigt. Vi har en lang video faktisk, man kan se omkring det her med branding. Ja. Men det handler om, det er jo, at der findes konkurrenter, og du har din egen vision, så man bliver nødt til ligesom at få sat det op på en pedestal og sige, det er det her, vi kan, det er det her, vi vil tilbyde dig, det er den her værdi, du får ved at komme hos os. Ja, det er jo noget, man gør gennem lys og billeder og lyd og generel kommunikation til ens målgruppe, og prøve at eksponere målgruppen, eller så stor en del af målgruppen som muligt, i forhold til, hvad det er, man vil sætte i gang af følelser og hos den målgruppe. Netop, der er sådan en treenighed af ord, hvor man siger det her med mission, vision og værdier. Nemlig. Og der kan man sige, at det er det, man skal tage afsæt i, fordi her, der finder vi forhåbentlig noget, der gør, at vi er anderledes. Og det er det, som man jo ligesom skal sætte op. Ja. Og så må man finde ud af, hvordan gør vi så det? Og det er jo godt lige at skæve til, hvad ens koncept er, og så er det godt at skæve til, hvad målgruppen højst sandsynligt er interesseret i, og så er det godt at skæve til, om der er nogle andre, der mener, de gør det samme. Fordi det er jo der, hvor man så må gå ind og sige, vi gør det altså sådan her, det er derfor, det er endnu bedre. Ja, vi gør det rigtig meget bedre, end de gør det. Ja, og nu sidder vi alle sammen og tænker på, der må være et godt eksempel på det her, og det er der da helt sikkert også. Og det kunne jo for eksempel være, at når Danmark de afholder VM i håndbold, fordi håndbold er opfundet i Danmark. Det er det. Og det kan vi godt lide. Og det betyder også, at vi godt kan lide at spille håndbold. Og det betyder også, at det kan folk godt lide at se. Og det betyder, at når vi markedsfører håndbold slutrunder i Danmark, så kan vi ligesom gøre det med en pondus, hvor vi siger, der bliver stuende fuld. Ja, der kommer masser af mennesker. Stemningen bliver tip-top, også selvom det er Argentina mod Peru. Ja, og håndbold kommer hjem. Nemlig, lige præcis. Så det er ligesom, når englænderne siger, at de vinder VM i fodbold. Det er også fedt nok. Men det sker de aldrig. Det sker de aldrig. Det sker aldrig. Men i hvert fald, så er det jo noget af det, hvor man ligesom kan sige, jamen der kan man jo bygge sit brand op om et eller andet. Og det kan så netop være sådan noget historisk, det kan være publikumsinvolvering, det kan være alt muligt andet. Ja, for noget af det, vi ender og taler om nu her, det er nemlig også storytelling. Ja. Fordi når Danmark de bygger den her historie op omkring håndbold på hjemmebane, til VM, nu kommer håndbold hjem, nu er så heldig at vinde, ikke? Men det er en storytelling. God. Man fortæller den gode historie, som når ud til folk, og man kan leve sig ind i og sige, okay, jamen det kan jeg da egentlig godt se. Ja. Så det er om at komme med den her gode fortælling. Og når vi er ved det her punkt, ved hvordan man ligesom brander sig selv, så er der en teori, som hedder eventens DNA. Og den teori, den går netop ud på, at man har 9 parametre, og de parametre, de afgør, hvor gode eventen er til at skabe synlighed om sig selv. Og der er blandt andet det her med storytelling, der er noget med historisk, der er noget med det her med publikumsinvolvering, og der er noget med noget forudsigelighed og uforudsigelighed og så videre. Og det er en rigtig god teori at tage udgangspunkt i, når man skal finde ud af, hvordan man skal brande sig selv. Fordi hvad er det for nogle punkter, man egentlig står stærkt på? Ja, og hvor står man svagt måske? Nemlig, fordi de steder, hvor man står svagt, jamen, det er jo der, man så skal sætte ind på enten at forbedre sig, eller ligesom sige, det er heller ikke så vigtigt. Ja. Det er sgu ikke så vigtigt i vores event, om vi er gode til den der del. Nej, altså, men også generelt, så er det jo den der, som Poul Krebs siger, det er, at man er klog, når man ved, hvad det er, man ikke ved noget om. Nemlig. Så det er også relativt vigtigt at vide, hvor er det, man er eventuelt sårbar i forhold til sådan noget her. Det er rigtigt. Så det er ret vigtigt at have hele den her event, den er kørt igennem, for at se, okay, hvor er det, vi er stærke, og hvor er det, vi kan være sårbare, hvor vi måske skal dække nogen ind i forhold til andre. Ja. Så branding, det er ligesom at opbygge ens identitet, og det er at kunne fortælle den til dem, som er de udvalgte, der skal komme til ens event. Ja. Det er sige, det var det? Jamen, det var det. Det var hurtigt og godt forklaret. Altså, når vi selv siger det, det gør vi jo. Det er det, vi gør. Vi ses næste afsnit. Det gør vi, og der skal vi snakke om noget helt andet, så det vender vi tilbage til. Det bliver godt. Hej. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var. Develop and deploy your event marketing campaign. Det er det samme, er det ikke det? Jo. Skal vi sige nummer 7, det er det samme som nummer 6. Skal vi bare cutte den ud? Vi kan bare lade være at edit den ind i den første. Jeg har vist heller ikke sagt på noget tidspunkt, der var 10.